Restaurationskæden Jensens Bøfhus er kommet i et voldsomt uvejr på de sociale medier. De er blevet ramt af det, som kaldes for en shitstorm. Det er en storm af utilfredshed. På en Facebook-side har over 60.000 indtil videre tilkendegivet, at de vil boykotte Jensens Bøfhus, og det tal det vokser time for time. Der er masser af følelsesladede kommentarer på den side. For eksempel skriver Søren Lerup her: håber virkelig, at denne side kan være med til at vise den usle restaurantkæde, hvad det koster at træde på den lille mand. Alt det her sker efter, at Jensens Bøfhus i går vandt retten til navnet Jensen, så en lille restauratør i Nordjylland nu må finde et nyt navn til sin restaurant. Tomme borde ved frokosttid her på Jensens Bøfhus på Amagerbrogade. Det synes jeg er rigtig fedt, at folket tager sådan en sag i egne hænder. Jeg er selv en af dem, der overvejer i hvert fald at måske ikke at boykotte det, men at tage lang afstand fra det og vælge at gå et andet sted ind og spise i det næste lange stykke tid. Det er godt, så vi kan stå sammen, så de små også kan komme til. Så er der lige kommet 400 flere. Det er en anden Jensen, nemlig Magnus Jensen, som står bag opfordringen til at boykotte Jensens Bøfhus. Det er den store mod den lille. På godt et døgn har hans Facebook-side fået over 50.000 likes. Jeg synes, det er så fedt, altså, at der er så mange, der kan ligesom samles om det her og virkelig vise Jensens Bøfhus. Det er noget svineri, de har lavet. Og det skal de ikke slippe ustraffet fra. Vreden opstod, da Jensens Bøfhus lagde sag an mod den langt mindre restauratør Jakob Jensen i Nordjylland. Han har de seneste 15 år kaldt sin restaurant for Jensens Fiskerestaurant. I går afgjorde Højesteret så sagen, og Jensens Bøfhus vandt retten til navnet Jensen. Højesteret har jo afgjort, at Jensens Bøfhus har patent på sit navn. Hvorfor så begynder at boykotte stedet? Jamen, vi synes, det er irriterende i første omgang, at Jensens Bøfhus er gået ind og ville have taget patent på det her. Men det er ikke blot på Facebook, at Jensens Bøfhus mærker folkets vrede. Det sker også på sider som YouTube. Selvom jeg ikke har så mange penge og er hjemløs, så kunne jeg aldrig i mit liv drømme om at gå ind og spise en bøf hos jer. Jeg vil ikke engang servere den for min hund. Tak for lort. På engelsk bliver en så massiv vrede på nettet kaldt for en shitstorm, og den kan få alvorlige konsekvenser, mener denne ekspert i elektronisk kommunikation. Det er en af de alvorligste shitstorms, vi har set. Og i disse timer spreder den sig hastigt på nettet. Det her det kan betyde, at Jensens Bøfhus de taber penge. Vi kan se lige nu, at anmeldelser af dem, der opfordrer til boykot af Jensens Bøfhus, det begynder at sprede sig ud på de sider, hvor turister de læser med. I Nordjylland skal Jakob Jensen nu finde et nyt navn til sin restaurant. Jeg er da utrolig glad for, at folk kommer og støtter mig op, og der er jo mange, der giver mange kommentarer og en kondolering. Og imens fortsætter vreden mod Jensens Bøfhus. Og nu kan jeg sige god aften til dig, Palle Skov Jensen, manden bag Jensens Bøfhus. Lige nu der er der 63.798, der har protesteret mod dig på den her Facebook-side. Er du overrasket? Ja, det er jeg overrasket over. Jeg er utrolig ked af det. Det gør ondt, og det påvirker selvfølgelig en. Og vi har ikke på noget tidspunkt ønsket at være den store mod den lille, og det er slet ikke det, der har været meningen i den her sag, og det er ikke det, der er dommen i sagen. Det er, vi ønsker Jakob Jensen alt godt med hans restaurant. Hele sagen opstod, da Jakob Jensen jo åbnede restauranten i Kerteminde og i Faaborg, og der blev jeg opmærksom på, at der var noget, der hed Jensens Fiskerestaurant, for folk kom til mig og sagde, om vi nu havde åbnet en fiskerestaurant. Og ja, det har vi jo ikke gjort, og derfor så måtte vi sige, at det er et brand, vi har bygget op gennem nu 25 år, hvor jeg har arbejdet med det her, fra jeg startede den første restaurant. Og det er et brand, vi er glade for og stolte af, og mine medarbejdere er glade for det og stolte af det. Ja. Så må jeg spørge dig, Palle Skov Jensen, vil værne om. Nu er det jo de færreste af os, der har prøvet at være midtpunkt i sådan en såkaldt shitstorm. Du har prøvet det. Kan du give os nogle eksempler på, hvad for nogle konkrete konsekvenser det har haft? Jo, det er jo ganske ubehageligt, og det er ubehageligt som person og menneske, at man får alle mulige ubehagelige henvendelser, og der har været enkelte opkald, og nogen, der har skrevet direkte til mig. Det er da meget ubehageligt. Man skriver også på vores Facebook-side, og vi har et hold af medarbejdere, der sidder og prøver at svare så godt vi kan, alle dem, der skriver til os. Så det er stormfuldt, og det er ubehageligt. Set i bagspejlets klare lys, eller hvad det hedder, fortryder du så, at du anlagde den her sag mod fiskerestauranten?
Jeg mener, det var en sag, vi blev tvunget til. Det var ikke noget, vi havde lyst til på nogen måder. Men når folk forveksler Jensens Fiskerestaurant med Jensens Bøfhus... Men der var ikke, der var ikke nogen, der tvang dig til at lægge sag an, Nej, der var ikke nogen, der tvang mig til at lægge sag an. Men vi synes, det er rigtigt. Vi har en Gallup-undersøgelse, der siger, at 96% af befolkningen forbinder Jensen, når vi taler restaurationer med Jensens Bøfhus. Og det er det brand, vi har bygget op. Det har ikke noget med Jensen-navnet som sådan at gøre. Der er 270.000 danskere, eller det omkring, der hedder Jensen, og det håber jeg, at de bliver ved med. Jeg hedder også Jensen. Så det har ikke noget som helst med det at gøre. Det har noget at gøre med, at det er et varemærke, vi har bygget op. Ligesom andre virksomheder forsøger at beskytte deres varemærker, så forsøger vi at beskytte vores varemærke. Så lød det altså fra manden, der måske er Danmarks mest kritiserede mand her i dag. Tak skal du have, Palle Skov Jensen.